Ugens gæst er folkeskolelærer og indskolingskonsulent Lene Møller, der netop har udgivet en bog om disciplin i skolen. Disciplin i første klasse hedder bogen, og den handler om, hvad læreren skal stille op med de helt små børn, der ikke som i gamle dage er autoritetstro, ja, ofte bange for den voksne lærer.